doing. Just keep that. Bit of formal. Yeah, just iggy, yeah. America, great again. I'm done now. I feel I'm in still needed for more. So I'm done. Perfect. Boss, jeg tror, vi har ham. Sikker? Jeg tror, vi har ham nu, chef. Vi har ham. Fuglen er blevet for redden. Sådan. Kom frem, drenge. Okay. Listen, this is why I wrote the book, because the American people are being disarmed in the war of ideas. They're being disarmed in the information battle space. Initially, New York authorities and Mayor de Blasio denied that it was jihad terror. And this follows a pattern. Alfa rock ind.
lavet på mit loft? Hvad i verden taler du om? Dit loft? Ja, det er mit loft. Jeg bor her. Bor her? Hvem bor i det her skrammel? Det gør jeg. Er det dig for Just Eat? Hvad taler du om Just Eat? Lina er en for Just Eat? Jeg bestilte to pizza med Just Eat i aften. Jeg troede, det var dig. Ja, hvad taler du om? Hvad gør de? Hvad? Jeg har nogle ting, jeg skal åbne, okay? Jeg forstyrrer dig ikke. Bare lad mig være. Er du sikker på, at det ikke er dig for Just Eat? Jeg er virkelig sulten. Du har noget at drikke, min bror. Jeg gider ikke have noget, de får bag... Fuck det. Shut it. Åh! Det er husholdningssprit. Ja, man, det er alkohol, bror. Så hvad, man? Alkohol? Hvad taler du om? Jeg gider ikke have noget, de alkohol. Desuden drikker jeg ikke. For en, som ikke drikker, så drikker du ret hurtigt, min ven. Jeg gider ikke tale om det. Svind. Okay, jamen så går jeg bare igen. Undskyld. Jo, hallo, er det pizzeriet? Hvor fuck er mine to pizzaer henne? Ja, det var et salatpizza med kebab. Ja, to styks. Jeg er ordentligt sulten. Hvad mener du? Siger du, der holder politi nede ude foran? Hvad? Hvad siger du? De siger, der holder politi ude foran. Hvad siger du? De siger til mig, at der holder politi ude foran. Ja, okay, politi, okay. Så længe I bare kommer op med den, jeg er sindssygt sulten, du ved. Okay? Ja, okay, man, okay. Er du okay? Er du okay, bror? Jeg gider ikke tale om det. Det går bare. Okay, undskyld. Er du sikker på, at du ikke vil snakke om det? Er du helt sikker? Det gider jeg ikke. 100% sikker? Ja. Okay, så lad mig med at spørge igen, okay? Altså, er du helt sikker på, at du er okay? Altså, hvis du har noget, du vil snakke om, ikke, så kan du bare sige det til mig. Jeg er helt fredelig. Okay. Nej, okay, ikke nu. Altså, du kan sagtens snakke med mig. Okay. Vi kan godt snakke. Er det pizzabud? Ja, mand. Det er pizzamanden. Jeg vil fandme ikke have noget af din pakkelavkage. Er politiet lukker? Det er politiet. Vi skal væk. Hvad siger du? Det er politiet. Du ved. Kom lige hjem med mig der, bror. Whatever. Så du kan bare lige fjerne den der hul. Tag den der skjul på. Jeg har fucking tjæt på, jeg siger til dig. Fucking tjæt på. Den der pizza bud kunne godt komme nu. Ved du hvad, jeg ringer lige til ham. Ringer lige til ham. Ja, hallo? Ja, pizza, mand. Jeg er sulten. Den der pizza, du ved. Ja, okay. Og 10 minutter. Jeg er på den anden adresse, ja. Okay, 10 minutter. Hej.
Jeg er fucking tæt på, at jeg siger til dig. Tak for at hjælpe mig, men hvorfor flygtede du fra politiet med? Og du ved, brors, politi, de kan ikke så godt lide indvandrere. De tror altid, at vi er kriminelle. Men altså, jeg er ikke kriminel. Jeg arbejder også som flyttemand. Altså sådan en, der flytter ting ud fra et hus. Du arbejder som flyttemand, men ja. Du bor her? Ja, jeg kan godt lide det. Der er lidt hyggeligt og sådan noget. Altså, har du et problem med det? Jeg tror, det er pizza, man. Ja, det er pizza. Tak, bros. Ja, det er godt. Tak, ja. Så er der pizza, man! Ja, tak! Åh, jeg lavede pizza. Det bedste! Du bestilte pizza, imens politiet var efter dig. Jeg er sulten. Lad os gå til at ikke stille spørgsmål. Ja, så ja. Er der noget, du vil snakke om? Det er en lang historie. Ja, vi har god tid, bror. Vi har god tid. Hvad har du gang i? Du ved, jeg flytter din ting for os. Er du ved at bestjæle mig? Nej, du ved, jeg har det der flyttefirma. Jeg flytter jo faktisk ting. Flyttefirma? Hvad er det her? Jamen, det skal du ikke tænke på. Vi tager det hele roligt nu. Ej, jeg tror, du skal tage det roligt, bror. Tror jeg ikke, du skal tage det roligt. Jeg tror, du skal tage det meget roligt nu.